Hej, jeg hedder Jan Pedersen, og det her er nogle af mine ting på Facebook. Og det er en køkkenrulleholder, den her i valnødtræ. Godt. Og det her er også en køkkenrulleholder, bare i balutræ. Og det her, det er en serveringspakke i balutræ. Man kan bruge den til mange forskellige mål. Man kan også sætte den på at bruge den til at skære franskbrød med. Hvis man sætter et skærebræt under, så kan man skære her mellem, så har du en passende skive. Også. Okay, du venter. Venter stadigvæk indtil jeg siger til. Og det her er en knærække. Rigtig flot. Passer til køkkengang. Og til jakker kan også bruges. Og i baderum. Håndklæder. Hvad man har lyst til. Alle steder i hele huset. Lejlighed. Værelser. Alt. Hvad er nede den her? Bordskunder. Ja. Og det her er en bordskunder i balutræ. Den er dobbelt faktisk, så man kan have 2 gryder på samme. Sådan her. Altså åbner man den, så kan man have 2 steder. Enten pande og gryde. Og det her, det er bordskunder i valnødtræ. Og der er 2 stykker i en pakke. Og kan man bruge på alle måder. Flot design kan bruges i både på spisebordet og i køkkenet. Alle mulige steder, også udenfor i haven. Så har den kørt den stille roligt op. Vent lidt. Lige ting. Skal jeg tage... Hylde. Og det her er en hylde i valnødtræ, til både til flasker, glas, bøger, i en lille format, smart, flot design, både til køkken, man kan bruge den til andre ting også. Glas, gryder, alt muligt. Og det her er også en hylde i valnødtræ, lidt større. Der kan man have nogle større flasker på, hvis man vil det. Smart. Også i gangen til hatte og andre ting. Fantasien sætter grænsen. Det her er også en hylde i valnødtræ. Det er mere sådan en boghylde. Man kan både have glas og en vinflaske, hvad nu er en rest, der har. Også en karton med vin til at stå, der er taget af. I køkkenet, i gangen, hylder. Ja, man kan bruge den til mange ting. Også i nat. Tørklæder, alt for at findes. Gode idéer falder grænsen. God nok. Ja, og så skal du sige, hvor de kan finde alle de her ting. Okay, og det gør vi så bagefter nu. Det har jeg jo sagt i starten. Ja, men så sig det igen. Ja. Du skal jo sige din adresse på Facebook. Hvad siger du? Du skal jo sige din adresse, Facebook-adresse og navn. Jan Pedersen? Eller hvad siger du? Ja, de skal jo kunne finde din Facebook-side. Er ikke der, man kan tilknytte til den her, og så sige, det er min Facebook-profil. Men det er jo ikke på profilen her, det er jo på My Place. Det skal gå ind imellem. Det er sådan, at teksten går bagefter, sådan vi tit gør nu til at tilføje noget, ikke? Så. Yes, og det her er børnevelmøderne. 24 per pakke. Rigtig flot. 2 farver.
Og som andre i kirken, så skal man huske at sige, at man hedder Jan Pedersen, og jeg kan findes på Facebook. Også på MyPlace, hvor man kan se de her varer her også. Og byde ind, hvad man selvfølgelig er en pris, der kan... Det her er det første gang, så det er sådan lidt en udfordring også for mig. Og jeg hedder Jan Pedersen. I må have en fortsat god dag. Hej!